Ja, hej. Jeg vil gerne lige fortælle lidt mere omkring det her introduktion til hypnoterapi. Og det er fordi, der er jo stadigvæk en uvished omkring, hvis nu man ønsker at få en forandring, hvis man ser det hjemme og har det lidt besværligt, at man er ked af det, man er nedtrykt, trist, eller der er nogle ting, man ikke kan klare, uddannelse, arbejde, eller ægteskabet, eller andre ting. Og så er man stadigvæk i tvivl om, hvad er det egentlig, det her hypnoterapi? Hvordan er det, det kan hjælpe mig? Fordi jeg kan sige, at jeg får jo nogle fantastisk gode tilbagemeldinger, men stadigvæk så er der jo selvfølgelig den der del med lige og så kan skride over og sige, okay, men det skal jeg også prøve. Og det er derfor, at jeg tilbyder dig nu her, at du kan komme op til en introduktion til hypnoterapi. Det koster 300 kroner. Det tager omkring de her 40-45 minutter. Vi får snakket om, hvad det er for en udfordring, du har. Jeg vurderer sammen med dig, hvordan jeg kan hjælpe dig. Allerede den dag, der vil jeg give dig nogle redskaber med hjem. Det kan jeg ikke lade være med. Sådan at du kan starte din forandring med det samme, at du egentlig stikker hovedet inden for min dør. Men ellers vil jeg give en rigtig god forklaring på, hvad er hypnoterapi for noget, og hvad er hypnose for noget. Det her med, at man nogle gange kan være i tvivl om, hvad kan jeg egentlig gå i hypnose, kan jeg finde ud af det. Og så i stedet for, at man både står og har den her udfordring, der er inde i en selv, at man kan mærke, at det gør bare ondt. Og så samtidig så skal man have en usikkerhed omkring, hvad er hypnose egentlig, og hvad kræver det af mig. Så derfor kom nu og tage imod det tilbud, for at komme op og besøge mig, og så blive klog på, hvad det er. Det der med, at man kan få en god forklaring på, hvad er hypnose for noget, og hvad er det egentlig, det kræves af dig, og hvor simpelt er det egentlig. Og at der er intet fare i det her. Og så får du også lov til at prøve hypnose til allersidst. Selvfølgelig en meget kort del af det, bare lige for lige at mærke efter, hvordan er det egentlig at lytte til min stemme, når du nu ligger i den her fantastiske stol, der er her for mig, og så at jeg ser og snakker ved siden af. Så egentlig bare med at gøre sig selv bevidst om, okay, det er sådan, det føles, og hvordan er det egentlig, det føles. Så kontakt mig, hvis du har interesse i at komme op og mærke hypnosen, hvis du gerne vil op og høre, hvordan jeg kan hjælpe dig med det her. Så sig til, kontakt mig. Jeg skriver lige mit telefonnummer her nedenunder, eller op ovenpå, det kan ikke huske, hvordan det ser ud her bagefter. Men det gør jeg om ganske lidt, så kan du ringe til mig, at du kan skrive til mig. Jeg kan godt lige sige det her. Telefonnummer, det er 29 22 87 29. Mailadressen, det er flemming@tiro-inspire.dk. Men som sagt, jeg skriver det også.